ugens allersidste træning, den kan I klare med to viskestykker eller to plastikposer, så I har absolut ingen undskyldninger for ikke at træne noget i dag. Den første øvelse, der tager vi fat i de to væskestykker her, hvis I er på trægulv, og igen, hvis I er på gulvtæppe, så brug plastikposer. Så vi kommer op og står i planken her, så jeres fødder er lidt spredte. Ha' en fuldstændig snor lige kropslinje og spænd godt op i kroppen igennem hele den her øvelse. Så tager I først og læner jer frem så langt I kan på den ene arm. Træk ned igen. Modsatte side her. Og prøv at lade være med at bukke for meget af jeres arme, så I holder dem ligesom I står i planken. Den ene arm kører bare ud. Svæng godt op i maven. Hvis det bliver for hårdt, kom ned på knæene. Kør ud. Ind. Så langt ud I kan. Og ind. Den næste øvelse er en halv burpee med star jump. Så vi kommer med hænderne i gulvet. Hopper tilbage og hopper ind igen med fødderne med det samme. Rejser os op. Hopper ud med armene og ind med fødderne. Og ud. Ned igen. Ud og ind. Og ud laver star jump. Hvis I vil bryde den ned, kan I placere hænderne i gulvet. Gå tilbage. Gå op igen. Kom op her. Og ud. Ind. Og fortsæt. Ja, den her forward backward lunge starter vi med at tage et skridt frem. Så vi tager. Kommer langt ud, stort skridt, bøjer ned, mens min ryg bliver ved med at være oprejst og lige. Mit forreste knæ bliver bag mine tær. Mit bagerste knæ her, det rører ikke gulvet. Sætter af her på forreste ben igen. Direkte tilbage i en backward lunge. Igen et stort skridt bagud, og går jeg ned. Og her tjekker vi så, at det forreste knæ her er bag vores tær. Rettet i ryg. Herfra hopper vi op, skifter ben, lander igen med et bløde knæ og tjekker knæene bag tæerne. Træder skridt frem, tilbage og skift. I kan selvfølgelig bryde den her ned ved at have en stol ved siden af jer. Hvis I har svært ved at holde balancen, så har I noget her at holde fat i, når I træder frem. Kom ind her, få balancen, træd bagud, op og stå. Og hvis I gerne vil undgå det her switch lunge, så kom ind til midten her, og så skifter I bare ben, i stedet for at lave det her hop. Næste øvelse er min elskede skildpadde. Så der kommer I ned på ryggen, krydser enten armene her på brystet, eller har dem bag nakken. Fødderne er også krydset over hinanden, og benene op cirka her i en lige vinkel ud for overkroppen. Så løfter I først jeres ryg. Dernæst løfter I enden, ryggen, enden, ryggen og enden. Så det skifter vis i rykker, så det ikke er et vip på den her måde. Men ryg, ende, ryg, ende, ryg og enden i en halv cirkel, som laver skiftevis. I gør bare den her så godt, som I overhovedet kan. Hvis det bliver hårdt, strækker lige ud 2 sekunder og kommer tilbage. Bare tag et par stykker. Alt gælder, selv den der halve gentagelse er med til at gøre endnu stærkere.